Ja, velkommen til en ny blog, hvor jeg igen vil tage op det her tema omkring eurytmien, som jo er en slags form for bevægelse, hvor man bruger ligesom hele kroppen til at udtrykke noget oversanseligt, noget spirituelt. Fordi at, jeg synes, det er mange, som jeg snakker med, som arbejder med meditation og sådan ting, de har nogle gange lidt svært ved ligesom at få integreret de her forskellige ting med hinanden. Med altså det almindelige oplevelse i det sociale rum, af sin krop, af sine følelser og sådan ting. Fordi når man begynder at meditere og har mediteret nogle år, så vil man lægge mærke til det, at, ligesom at man forandrer sig. Og man kan godt beskrive det sådan, at man træder ind i et andet rum, hvor der gælder andre regler, end der gælder i det sociale rum. Når man kommer ind i det her meditative rum, så begynder man at mærke lidt, at der kommer nogle formkræfter, som står omkring en, så man bliver ligesom rammet ind på en anden måde, end den her, kan man sige, sociale måde, altså hvor man har nærhed, og står på distance til folk, eller også at man står inde i det tredimensionelle rum og sådan ting. Og det må man lære, kan man sige, at håndtere på forskellige måder. For ellers så er der en tendens til, at det er folk, som ikke, kan man sige, overvinder det her, at de kan mærke, at de bliver delt mellem overkrop og underkrop. At der kommer noget med højre og venstre side, men også noget, som er, kan man sige, foran og bag, og så nogle bevægelsesretninger. Det må man stille sig ind i på en helt ny måde. Og det er sådan en sammenhæng, jeg tænker, at eurytmien kan hjælpe en til at få styr på det. Det har det i hvert fald gjort med mig på forskellige måder. Når jeg startede med de her meditationer hos Steiner, så var der ikke sådan voldsomt mange bøger, enten Steiners egne bøger og sådan ting. Og jeg begyndte så på, kan man sige, en som hedder Hvorledes når man til erkendelse af den højere verden, som er en ret krævende bog. Og nu senere så startede jeg på den bog, som hedder Frihedens filosofi, som er en slags filosofisk bog. Og det var sådan det indtryk, jeg havde fik dengang, det var ligesom at, og det siger Steiner mange steder, at det drejer sig om at bruge sin tænkning. Det er tænkning, ligesom skal føre mennesket, Steiner vil sikkert sige, igennem det ubevidste og over i det oversanselige. Så derfor så gik jeg på med krumhals og prøvede på forskellige måder og finde ud af, hvad filosofi og tænkning var for noget. Og jeg kom også hen og vejen til at læse filosofi på universitetet på forskellige måder. Hvor jeg så kom ind i en helt anden måde at tænke på, end den Steiner har. Og som gjorde, at ligesom jeg så i perioder kunne komme i tvivl om, altså er det her, som Steiner snakker om, er det filosofi? Set i sådan moderne 1900-tals perspektiv. Og det var mest 1900-tals filosofi, jeg læste dengang. Altså nu var det sådan, at når jeg begyndte at meditere, så gik det egentlig ret godt med mine meditationer, og jeg gjorde sådan egentlig meget fremskridt, som det hedder, inden for den her genre. Og jeg havde en masse med, kan man sige, oversanselige eller åndelige oplevelser, sådan relativt hurtigt inden for de første 3 år, eller sådan ting, kan man sige. Men det, der mest skete med mit, kan man sige, udvikling inden for det meditative, det var meget centreret over det her, som hedder astralleme. Så som har ligesom noget med, at man begynder at træde ind i den her verden, altså hvor tanker og følelser, forestillinger og sådan ting forandrer karakter, og man begynder at orientere sig på de her nye verden, som altså dukker op for en. Men samtidig så sker der også noget, at det mit æterleme, det bliver forandret på forskellige måder. Sådan at jeg kom ind for eksempel i et rum. Altså første gang det skete, det var når min morfar døde, kan man sige, hvor jeg under begravelsen der begyndte at se forskellige oversanselige væsener, som var omkring ham, og som havde eterisk karakter. De var meget lysende, og de stod ligesom inde der i efter begravelsen, så stod de omkring kisten og sådan ting, som jeg så. Og det jeg så lagde mærke til, det var ligesom det, at det forandrede hele mit system. Jeg kunne ikke stille mig over for de her væsener,
uden at jeg ligesom måtte forandre den måde, jeg ligesom var skruet sammen på. Og jeg oplevede det også dengang som noget, som var meget geometrisk, med dybde, bredde og sådan ting. Og så på et eller andet tidspunkt der i den her proces, så var vi en sådan lille gruppe mennesker, som arbejdede med Steiner på forskellige måder. Og der fik vi så en tilbud om at lære noget eurytmi af en, som var lærer på Steiner skole i Bergen i Norge, som så lærte os lidt om eurytmi. Og så begyndte jeg ligesom at blive klar over, at her er der noget for mig, som jeg kan bruge. Så når jeg så senere hen flyttede til Danmark, så var det ikke særlig længe, og så tog jeg kontakt med antroposofiske, kan man sige, selskaber. Jeg fik fat i nogle blade, hvor der stod noget. Og der tog jeg så kontakt med en dame, som lavede eurytmi dengang, og som var i 80'erne, hun var 84 år. 84 på svensk og norsk. Og hun lavede blandt andet noget, som hed planetdans, hvor vi lærte at bevæge os rundt i forskellige mønstre og sådan ting. Når vi lavede den her planetdans, så pludselig en dag, så ligesom så skete der noget, som slog ligesom bunden ud af mig, kan man sige på en måde, eller slog fødderne under mig. Og så kunne jeg mærke, det her, det er en verden, som ikke er den normale meditative verden, som jeg normalt forholder mig til. Og efterhånden så blev jeg klar over, at ved hjælp af den her planetdans, så kom jeg ind i den her eteriske verden, som ligger ligesom i det meditative dybere. Her får man fat i nogle ting. Når man arbejder inden for den verden, skal man mærke de billeder, som kommer imod den. De har en anden karakter. De er ikke så personlige og sådan ting. Senere så mødte jeg en del sådan eurytmister, som jeg snakkede med, som ville prøve ligesom at bruge mig til sådan en makker i det her system. Men det kom aldrig helt rigtigt til at fungere, fordi jeg synes det, at det, de havde lært om eurytmi i de forskellige uddannelser, de gik på, altså det matchede ikke så godt med det, som jeg var kommet frem til. Og jeg synes også, at de blev sådan lidt snydt af de uddannelser, fordi uddannelserne de gav det indtryk af, at når man laver eurytmi, så kommer man i kontakt med meget høje væsener. Og det jeg så omkring de her ting, det var ikke sådan nogle voldsomt høje væsener, som de selv tænkte det var. Så derfor så et eller andet tidspunkt så opgav jeg det her ting. Og ligesom begyndte at koncentrere mig om de her eurytmi på en egen måde. Men det satte i hvert fald nogle ting i gang, fordi jeg blev klar over, ligesom, at når jeg mediterede ud fra Steiner, så hvordan når man til erkendelse af de højere verdener mest. Ikke så meget de andre meditationer, jeg arbejdede med, fordi de kunne jeg mærke, de virkede sådan dybere ind i det her eteriske lag af min aura. Men så fandt jeg ud af det, at jeg ville arbejde videre med det selv, det her eurytmi og sådan ting. Og jeg fik også fat i en stav af kopper, som man bruger inden for det her, og arbejdet med den. Det kan jeg komme ind på lidt senere. Fordi problemet, ligesom, hvis man læser den her wundernummer til erkendelse af de højere verdener på forskellige måder, så er den mest handlingen med den, det er udviklet det, man kalder for imaginationer. Og det er sådan oplevelser af noget, som har en vis oversanselig karakter. Men jeg synes hele tiden, at det ligesom, jeg var utilfreds på den måde, at jeg var ikke utålmodig, men jeg følte ligesom det, at der var noget, som manglede i det her system. Og som jeg kunne finde nogle steder hos Steiner, men ikke på en tilfredsstillende måde. Fordi jeg synes ligesom, at Steiner, han ligesom... jeg tænkte på et eller andet tidspunkt, at han ligesom var uklar. På et eller andet tidspunkt, så læste jeg også, at han sagde det, at hvis man så nogle eurytmiforestillinger, så ville det forandre hele ens, kan man sige, sjæl, oversanselige ting, og man ville også forandre sin karma, sagde han. Så det var meget voldsomme ting, han nævnte. Og det synes jeg ligesom stod i modsætning til det, jeg havde startet med, at det var gennem tænkningen, man skulle arbejde for at lære nu om det oversanselige. Og derfor så synes jeg også, at jeg blev super Steiner på et eller andet tidspunkt, og tænkte, altså hvad pokker har du gang i, mand? Altså sådan på den måde, det er ikke fordi, jeg tænkte, hvad den her mand har gang i, for det er ligesom, det er rigtigt, som han var sådan
De første computer, man fik, så er der noget, som man kaldte for en floppy disk, som fløj rundt i computeren der. Og jeg synes, Steiner har bare sådan lidt floppy i ting. Det er ligesom, at han forandret sine foredrag efter de her mennesker, som gik til foredrag. Ser man også nogle steder, hvor han ligesom ønsker sig mere akademiske mennesker, som kan tage de her ting op, det her filosofiske. Og dermed så virker det på mig, som at han skipper det en smule. Men så begyndte jeg at tænke, at nu må jeg ligesom selv tage ligesom affære med det. Så derfor så tænkte jeg, at det her må jeg selv tage hånd om, fordi jeg synes, at Steiner var lidt til hjælp. Men det viser sig også, at Steiner selv, ligesom når han startede med sin eurytmi-træning, så var det med en ung kvinde, som var 19 år på det tidspunkt, og som han så begyndte at lære op til at blive eurytmist. Og før det havde han ikke rigtig lavet noget eurytmi. Og det var i 1912, hvor han der Laurie Mayer-Smith, hedder hun, hvor hun så begyndte at træne sammen med Steiner, og efterhånden så kom der flere til. Så efterhånden så var det sådan en lille gruppe af eurytmister, som fik en meget grundig uddannelse. Helt ekstremt grundig, hvis man læser de her. Der findes ligesom en referat, kan man sige, på en 3000 sider, om hvad der skete i den her periode her, fra 1912 til 1924. Og hvis man læser igennem det der, og ser alle de her ting, de tager op, og snakker med eurytmister i dag, så er det ufattelig fattigt, det man laver i dag, synes jeg. Og når så Steiner selv havde arbejdet med de her ting i 12 år, så fra 1912 til 1924, så bliver han selv mere og mere klar over, hvad den her eurytmi betyder nu. For han begynder ligesom at se, hvordan det virker inde på de her grupper af eurytmister, han havde arbejdet med. Og der i den 30. april 1924, så har de en konference om de her ting. Og der er han så kommet frem til det, at han siger, at når man arbejder med eurytmi, så begynder man, kan man sige på en måde, at følge de love, som findes i æterlegeme. Og det vil sige på en måde, at man ligesom skubber de love, som styrer den fysiske verden, kan man sige, i kroppen. De skubber man ligesom til side, vi er sat ligesom lidt uden for en selv. Og dermed så begynder det æteriske legeme, som man jo, kan man sige, søger i den dybere meditation, kontakt med. Det begynder ligesom så at gøre sig mere og mere gældende. Og det er ligesom det, som er målet med eurytmien, kan man sige på en vis måde. Fordi det, der så sker, det er, at de erindringer, man begynder at få, som i begyndelsen foregår meget på det personlige plan, hvor man husker sin egen biografi på forskellige måder. Det er også noget, jeg har skrevet lidt om i den her bog, jeg har lavet om vandringer på Rudolf Steiners Vintervej, bind 1. Og jeg tager det også lidt op i bind 2, som kommer nok her i marts eller deromkring. Og når han så ligesom, så begynder han også så at tale om det på den måde, at det gjennom eurytmien så får man kontakt med sin egen engel, og man begynder i hele taget at få kontakt med engleverdenen. Og når Steiner snakker om engleverdenen, så snakker han ikke så meget om det her med guardian angels og alt det her platter, kan man sige, som man hører mange steder. Men han taler om engleverdenen som ud fra de her begreber, han har, som man kalder for hierarkier. De væsener, som Steiner kalder for engle. De er ligesom delt op og indgår i et stort hierarki af forskellige væsener. Og hvis man ser på os, kan man sige, på en måde, som er det første hierarki, eller første led i de her hierarkier, så er det laveste, eller det mindst spirituelle, kan man sige, bevidste legeme, vi har, det er det fysiske. Så har vi et æterlegeme, et astrallegeme, et jeg, osv. Englen derimod, det er, kan man sige, som man kalder for laveste legeme, det er æterlegeme. Og efterhånden, som man laver de her eurytmi, men også når man mediterer på forskellige måder, så begynder man mere og mere at mærke, at de love, som gælder for den æteriske verden, de begynder mere og mere at gøre sig gældende i en selv. Og når man så begynder at mærke, at de her ting sker, så skal man også have nogen, kan man sige, arbejde med kroppen, kan man sige, fordi der kan godt komme nogle ubalancer ind i det her, hvis man ligesom ikke, kan man sige, passer på og er opmærksom på, hvad sker der på forskellige måder.
Og det er derfor, jeg ligesom begyndte at tage op eurytmien i min træning med folk. For ligesom at for folk ligesom til at ligesom at slippe de her forestillinger, som man har, og som egentlig skaber ligesom forstyrrelser i den måde, man skal tage den oversanselige verden til sig. Og når man kan slippe den her verden her, så er det fordi, man har trænet med meditation, koncentration, sammenfatning af ting og sådan ting over en periode. Og når man så mediterer på den her måde, så begynder man jo mere og mere, kan man sige, samle sin egen sin egen personlighed omkring nogle ting. Så man får en slags styrke gennem de her koncentrationsøvelser, nærværsøvelser og alle de her ting. Og så begynder man at mærke, at de som nu stiger man frem og står frem som en slags mere eller mindre oversanselig skikkelse. Og det er ligesom, når det begynder at ske, så er det vigtigt, at man ligesom får styr på de her forskellige rum. Og der er eurytmien en stor hjælp, fordi man faktisk begynder mere og mere at blive påvirket af de her love, som findes i den eteriske verden. Og når man så ligesom ved siden af laver sådan en smule eurytmi, så virker det, kan man sige, stabiliserende på forskellige måder. Og derfor vil jeg også i næste blog, der vil jeg snakke lidt om en øvelse, som Steiner siger, at virker meget stabiliserende på etterleve. Så man ikke hele tiden føler, at man ligesom springer i tanker og i følelser og sådan ting. Og det er en øvelse eller en træning, som hedder halleluja. Men der er også nogle andre ting i den der halleluja-oplevelse, som hænger sammen med hele det meditative liv, med det, der sker om dagen, men om virkningerne af det om natten, og hvordan det så vender tilbage om morgenen. Så det vil jeg også komme ind på der i næste blog. Og mange af de, som jeg kender og snakker med, altså de lever mange gange på grænsen mellem det her, at de har mediteret en del år, og de har fået nogle åndelige oplevelser af det. Sådan enkelte oplevelser, kan man sige på en måde. Men de vil gerne have det til at være en del af en større sammenhæng, så de hænger mere sammen i deres liv. Mens jeg nu her sidder og skal afslutte bloggen, så slår det mig, at der er altså forskellige situationer, som jeg her lægger op til, og som har med meditation at gøre, men også forskellige, kan man sige, problemer, som mange har i det meditative. Og derfor tænker jeg, at jeg måske, i stedet for at lave en fortsættelse på den her blog, så laver jeg 2 stykker. En, som har mere med det her intuitive at gøre, så mange mangler, ligesom at de har svært ved, når de må meditere, så kommer man ind i det, man kalder for esoteriske rum. Og det skyldes, at man dels at man kommer ind i chakraerne på forskellige måder. Og det gør, at man begynder at føle ligesom nogle kræfter, som bevæger sig i forskellige retninger. Og dermed så opstår der de her rum, indre rum. Og der skal man ligesom have en form for tillid til, at man kan bevæge sig i de her rum. Og der kan det Steiner kalder for stavøvelser, som også er en del af eurytmien. De kan virke som en psykopomp, altså en sjælefører for den her proces. Og så vil jeg så enten så næste gang eller gangen derefter snakke om den her halleluja-træning og øvelse, som egentlig ikke er særlig lang, og som ikke behøver at vare mere end 1 minut eller 2, og som man sagtens kan bruge som en afslutning på sine meditationer. Og de har så den her generelle virkning, at de ligesom stabiliserer etterleve, og man får mere ro. Men der er også nogle andre spændende aspekter, som vi vil tage ind om forholdet mellem dagen og nattelivet, men også forskellige ting, der sker med ens, når man mediterer, og som også hænger sammen med forskellige mysterier. For eksempel har jeg lagt mærke til i de egyptiske mysterier, eller nogle af de egyptiske mysterier, så foregår der noget, som også foregår med os, når vi mediterer, og som man kan
bruge den her halleluja-træning til at få en bedre kontakt med.